opfeltet. Ja, nu er han ude at prøve det, som han er ansat til, og det, han skal lave i Tour de France. Det er sådan noget her, at den første del af den sidste stigning, der er det ham, eller næst sidste stigning, der er det altså ham, der skal frem og lægge presset. Og det er også et hårdt, hårdt tempo, han sætter nede i hovedfeltet. Også der er problemer at hænge med. Så er det slut for Nicky Sørensen. Og der var det Garate, der er faldet ned fra udbrydergruppen. Ja, han er faldet ned for at hjælpe Gissing. Han er jo ellers en normal mand, som kører rigtig, rigtig godt opad. Og han er simpelthen faldet ned her for at hjælpe Robert Gissing, som ligger 6'er i det samlede klassement, 2.41 efter. Og også en mand, vi skal regne med. Ja, det skal vi. Altså, han vil også angribe i dag. Ingen tvivl om det. Der er mange spændende scenarier i den her kongeetappe, skal jeg love for. Saxo Bank, der er gået væk fra spidsen nu. Det er Rabobank, der har overtaget kontrollen over finanserne. Her er Alejandro Valverde. Ja, de er altså også... De har splittet feltet af i atomer. Der er, jeg tror kun, der er 30 mand tilbage i forreste gruppe. Ja, der sidder de alle turfavoritterne nærmest. Cadel Evans i den grønne pointtrøje, og så midt i Alberto Contador. Ja, Valverde ved godt, hvor han skal sidde i dag. Og hvad er Moncoutier? Det er det også. Moncoutier, der altså har Amael Mouinard fremme til at hjælpe sig. Som vi kan se, nummer 19. I den samlede stilling. Så for Søren, det er Jakob Fuglsang. Kommer af Jakob Fuglsang. Ej, det er ekstremt der. Det er voldsomt, det der. Der er straks uro. Jamen, altså... Straks uro. Cat Levens, der kommer frem. Fuglsang, de kan heller ikke lade ham køre så tidligt jo. Selvom man er 3.56 efter, så kan de ikke bare lade ham køre, men det er deres taktik at tænke, okay, han er stadig 3.56 efter, det kan godt være Valverde lader mig køre, og Evans lader mig køre. Det er simpelthen det, han prøver på, men en, de skal lægge mærke til i dag, det er Robert Gissing. Han lader ikke nogen køre. Han vil vinde i dag, simpelthen. Jeg kan se Moncoutier, der kommer over for kontakt med Mathias Frank. Hold op, en udmelding, han kommer med igen, Fuglsang. Det er imponerende. Ja, han fortsætter med at imponere den unge mand. Ja, Moncoutier, der kører forbi uden at hilse. Ja, det var han ikke helt være med til. Ikke i første omgang i hvert fald, Mathias Frank. Og 10 km op til målstregen. Men super bjerg, de har fundet frem til os her. Vi tager galo, for at vi ikke også skulle køre det der. Stadigvæk. Fuglsang. Han har spillet det fuldstændig ad. Prøv at se der. Det er Cadel Evans, der sidder nede bagved og kæmper for at følge med. Han angriber Evans nu. Ja, nu kommer Cadel Evans med sit angreb. Her på bjerget, og Fuglsang ind på baghjulet af ham. Kan Valverde være med? Kan Contador være med? Det er simpelthen Jakob Fuglsang, der har åbnet ballet her. Og nu sidder han mellem Evans og Contador. Og det er her, vi gerne vil være at se det. Okay. Det er altså imponerende. Hvad sker der? Kan vide, om Gissing kan komme med på hjul også. Her foran Moncoutier, der stikker af, men det er ikke så interessant i forhold til det, der sker bagude. Nej, det er det ikke. Og med den fart, de kører lige nu, så vil han sandsynligvis også blive hentet. Lad os nu se, de har kørt rigtig stærkt i starten, så der vil nok komme lige en stillestand på tidspunkter. Så han kører det igen. Går igen Fuglsang, der bare sætter dem. Han sætter dem simpelthen bare ud af baghjulet, ham her. Jakob Fuglsang gør lige, hvad der passer ham i øjeblikket. Og de her fire, de halser bagefter. Det er voldsomt. Og tænker, hvad sker der? Prøv at se Contador. Ja, han er virkelig et problem med Contador. Og Fuglsang er stille og roligt. Gør dem ud af baghjulet. Og stille og roligt er nok så meget sagt.
jeg er næsten uden ord her, altså. Evans må hjælpe rytter frem nu for at holde tempo. Ja, det er Nibali, der sidder nede bag i foran Gesink. Fletcher bliver hentet der, tror jeg, for at lige at give lidt hjælp. Ja, Fletcher, der trækker. Men Fuglsang, der igen viser jamen, sit store, store format. Det er jo helt forrygt, det her, altså. Cam Livens, men Rando Valverde, Alberto Contador, men de kigger op efter Jakob Fuglsang. Det er nogle store folk, han koster rundt med. Ja, men jeg er kommentator, men jeg er lige uden over et øjeblik. Det er helt vanvittigt, det han er gang i. Jeg kunne godt tænke mig at se et helikopterbillede nu frem. Hvor er han? Altså Cat Levens, der skal have hjælp for at komme frem. Nibali sidder med nu, og jeg tror, det er Subeldia. Og Matthew Lloyd, der sidder og trækker for Cat Levens. To australier på lotto-mandskabet. Og så må det være Femkin. Femkin og Nibali nede bagved. Foran Osmond Kutje igen. Vi vil gerne have billeder af, hvor Jakob Fuglsang befinder sig. Det virker som en del af stigningen, der er lige lidt lettere her. Gesink. Så er det Gesink, der åbner. Gesink, der kommer afsted, også i et kolossalt tempo, og de kan ikke svare igen dernede bagi. Det kan de simpelthen ikke. Robert Gesink, der også. Han prøver nu Evans. Og Evans der igen. Og Contador prøver at gå med Valverde på hjul. Ja, det er Evans, der kommer med nu. Cadel Evans går med. Og det samme gør også Alberto Contador. Det kan meget vel blive afgørelsen på Dauphiné Libéré. Nej, han er med frem. De sidder altså og lurer på hinanden. Ja, det gør de. Ikke noget med at sidde og give dem den mindste fordel. For de tre her er det stejlt. Og Alberto, der virkelig må arbejde i tredje position. Men de her eksplosioner, de kan også komme til at gøre rigtig, rigtig ondt senere. Jamen altså, det er fint nok, hvis de kører så taktisk på hinanden, og ikke rigtig tør gå fuldstændig i bund og dybt. Det er jo perfekt for Jakob Fuglsang, kan man sige. At der lidt er det her spil. Det er jo fire reelle turvindere. Nu ved vi ikke med Valverde, men altså, det er i hvert fald folk, der reelt kunne vinde turen alle fire. Og igen Gesink, hvad der ligner et angreb denne gang. Fra siddende position. Ja, men han kan ikke lave de der ryg der. Han kan holde højt tempo, men de der forfærdelige ryg, og der er altså krig mellem Evans og Contador. Prøv at se der. Fuldstændig krig. Ja, det er da godt nok. Gesink, der igen må grave dybt. Robert Gesink, der er altså i øjeblikket nummer 6 i den samlede stilling. 2.42 efter. Ja, der kommer han op og passerer Mathias Frank. Og hvad med de tre her? Har de så travlt med at vogte på hinanden, at de ikke skal have noget? Og umiddelbart så virker Cat Evans måske lidt friskere end de andre. Ja, en lille smule. Ja. Og var det et angreb fra Nibali bagude? De svingede hurtigt væk. Nej, det var Cat Evans. Der forsøger igen. Forsøger virkelig at slide på både Contador og Alejandro Valverde. 5 kilometer. Er der ind for Mokuchi. Der er ingen noget. Det er stadigvæk stigningsprocenter på 8 og senere 9% hele vejen op. De her, de bliver nærmest det sted, hvor de simpelthen bare går dybt nu. Ja, det er det. Det er ligesom om, at Cadel han prøver lige en gang til det, og før han går i stå igen. Så Contador, jeg skulle lige til at sige, hvornår kommer Hans? Så er det Contador, der forsøger sig, og straks er det uro. Straks går Cat Evans med. Og hvad med Valverde? Kan han
hænge på der. Det kan han i første omgang, og så er det Cadelevens, tror jeg, der forsøger sig. Ja, de har det lidt bedre i dag, og jeg tror, at Contador er sådan set ok. Han kommer nok til et tidspunkt, hvor, som du siger, det magiske punkt, hvor han siger nu. Hvis han begynder at lægge og stikke sådan der, Contador, så bliver han farlig. Fordi det plejer han at gøre, og så gør han det 2-3 gange, og 4. gang, så gør han det fuldt. Og det er sådan de der 3-4 km til mål. Det er den der nålestiksoperation. Salami-metoden skal simpelthen bare en slice af sine modstandere med de her evindelige ryg. Cette victoire d'étape, ce serait superbe au lendemain du succès de Pierrick Federigo, le point donc de l'équipe. Men hatten af for Alejandro Valverde, han forsvarer sig godt. 1 minute et 25 secondes et il reste 4 km 400 à tenir pour David Mont. Men hvor er Fuglsang henne? Ja, det er jo godt filme ham ind imellem bare. Ja, det synes jeg. Jeg synes, jeg er lidt nære med det franske fjernsyn. Det er det store spørgsmål. I hvert fald set med danske briller. Ja, det er stilhed før stormen, det her. Sidder lige og venter lidt. Vladimir i Femkin. Der sidder med. Og så forsøger han igen. Cadelevens. Så er det Cadelevens, der angriber. Og straks er Contador på hjul også. Valverde. Tak skal du have, hvor de presser hinanden, favoritterne. Prøv at se her. Det er altså håndløsving opad. De kører så stærkt. Godt at se favoritterne, der virkelig viser sig frem her på kongeetappen i Dauphiné Libéré. Ja, men skal altså ikke glemme Fuglsang, altså kørt fra dem her. Simpelthen. Cadelevens, der igen har sat sig ned. Så må det vel være Contadors tur næste gang til at prøve. Jeg tror lige lidt ned på hjul der. Måske tager lidt afstand til angrebet. Lad os se. Larve er ham jo, der stikker hele tiden. Ja, det er bare ikke at være Cadelevens. Han har faktisk kørt mere underholdende på den her etape end i hele sin karriere til sammen. Nu er det ikke ham, der angriber. Igen, respekt for Valverde, der altså sælger sig meget, meget dyrt væk af med den gule førertrøje der. Det Femkin har de mistet nu. Jeg kan ikke holde trit med de her tre. Og en lille smule har de kørt ind på Moncoutier, men ikke meget. Nej, det er det altså ikke. Hvor er Jakob Fuglsang henne? Igen frem ved Moncoutier. Hør han igen, Evans. Igen, Cadelevens. Hvem har vi her? Ej, det er en fra udbruddet. Ja, det er så. Van den Broek, ja. Og stadigvæk et stykke op til Jakob Fuglsang. Igen, Cadelevens, der forsøger at slå hul. Van den Broek kan hjælpe. Det får han sikkert besked på, men der er nok ikke så meget i ham. Stadigvæk altså ikke noget. Kig på Jakob Fuglsang. Van Broek, der ligger mading ud for Cadelevens. Nu må Coutier lade så bare se Fuglsang. Altså en ekstra hjælper. Ja, det gør altså flot, må Coutier. Ja, det gør han. 3 km til mål nu for ham. David Moncoutier. To etappesejre af Tour de France har han tilbage i 2004 og 2005. David Moncoutier.
Det er ligesom om, at de ville have rystet hinanden af her, eller også så vil de hellere lade være at give hinanden sejren. Nu er den. Nej, det er ikke tre gutter, der under hinanden noget som helst. Igen, Cadel Evans, der skal forsøge noget. Magnus Mokuché, der nu begynder at tabe tid, kan vi se. Ja, der er stadig godt gang i det. Spørg om, hvor langt Fuglsang er efter. Ja, han var ikke nedsvinget i hvert fald. Ja, forsøg et angreb fra en af de her tre. Og så skal det næsten være Cadel Evans. Valverde skal jo bare forsvare sig. Ja, men det skulle ikke undre mig, at Contador, han prøver et par kilometer. Flot præstation af Mokuché. Men medtalet, altså sidste års vinder, Alejandro Valverde. Og så er det igen, Cadel Evans. Og straks skal han med, Alejandro Valverde. Han har altså 16 sekunder at give af. Og igen altså Cadel Evans er det, der var angrebet. Det er dejligt at se ham være lidt aggressiv. Kan ikke forstået hullet. Nej, han ser stadig stærk ud, Valverde, det må jeg sige. Til enkelt kører Contador jo heller ikke kontra på de her angreb, altså. Nej, det gør han ikke. Nej, han bliver ved. Cadel Evans med at trykke på. Han ser stærk ud, Valverde. Meget. Og som du var inde på tidligere, så ser han også mere trimmet ud end tidligere. Ja, det synes jeg altså. Han ser mere, endnu mere pillet ud end nogensinde, altså. Lige op på siden der for at markere, hvad er det? Så der er altså ingen problemer. Så prøver han igen. Cadel Evans. Og Cadel Evans får stået hul den her gang. Contador. Kan han få det lukket? Ja, det er næsten kattens leg med musen. Men hvad er det, der er? Gør det dygtigt. Forsvarer sig flot. Det er gode billeder. Ja, det er fantastisk. På Mokuché, 1 kilometer ind. Spørgsmålet er, hvor langt Jakob Fuglsang er bagefter ham. Men det går altså opad. Hele vejen 9%. Og en gang til, Cadel Evans. Han mangler måske lige det sidste eksplosive tråd til at kunne slå sig fri. De er ved at hente Robert Gesing igen. Ja, der sidder Gesink og hugger i det. Men hvor er Jakob Fuglsang? Han sidder lige der foran. Ja, det gør han. Jakob Fuglsang. Han sidder umiddelbart foran og omkring det næste sving. Det skulle da ikke undre mig, om Valverde, han kan se, okay. Nu er vi ved at være oppe. Han laver sit fremstød og slår en 5-8 sekunder igen til. De her. 1 kilometer ind for de her nu. De kan se både Fuglsang og Gesink. Ikke langt, de sidder foran. Mokuché, han vinder etappen, tror jeg. Ja. Det kan der ikke være tvivl om. Ham når de ikke. Det er imponerende kørt af Mokuché, det må jeg sige. Ja, de her, de bliver ved med at rykke. De bliver ved med at presse på hinanden. Lad os se, om Valverde han kan finde på at køre. Og se, hvor tæt de sidder på hinanden. Og så derovre Valverde. Jeg sidder bare lige og markerer lige lysken på ham. Hvad så, dreng? Skal vi prøve igen? Tro mig, man ikke kører. 300 meter ind nu. Til sidst. For Mokuché.
giftig, giftig afslutning. Det skal jeg lige love for. Puha. Stiger hele vejen op. Ja, det vil være stort overskud, hvis Valverde han stak af her. Lad os endelig håbe, at Fuglsang han kan holde sin placering. Han forsvarer sig altså godt, den unge dansker. Og endnu en gang en stor, stor præstation af jer, Fuglsang, uanset hvad det bliver til nu. Der kommer Moncouché. Og mindre 300 meter ind nu. Går altså op og vinder sin anden etappesejr i den tid i Dauphiné Libéré. Gjorde det samme for 10 år siden. Der vinder han årets kongeetappe i Dauphiné Libéré. Flot, flot præstation af ham. Ja, to franskmænd af to dage træk, det er noget, de kan lide. Flotte præstationer først af Pierrick Federico i går, og så altså David Moncouché. Udover Jakobs fantastiske præstation, så kører han jo sig altså meget længere op i klassementet. Så det kan godt være tæt, hvor han går i top 5 på den her. Nu skal vi prøve at kigge efter og lægge sammen og gøre noget. Og her kommer han altså nede. Og det samme gør de her igen, Cat Elevens, der presser på. Lad os se, hvad Valverde han kan. Kom så. Kom så, Jakob. Jakob Fuglsang. Bare han kan holde den ind til andenpladsen. Det vil være en flot, flot bedrift af ham. Må virkelig bide tænderne kører sammen. Kører han. Nu kører Valverde. Valverde åbner dernede. Han forsøger at køre stakken. Cat Elevens. 100 meter ind for Jakob Fuglsang. Og så kommer Valverde. Ude i venstre side. Ah, må give sig i forhold til Gesink. Og må åbenbart også give sig i forhold til Cat Elevens. Og ja, skidt med Valverde. Det. Men ind i en femteplads og Contador, der altså måtte give sig lidt til sidst. Har han kræfter, jeg har Fuglsang. Han har kørt sig fuldstændig ud. Ja. Han er nærmest ved at vælte af cyklen. En præstation af ham. Jeg håber, de får fat i ham inden han. Og så kunne han have kræfter til at klikke ud af pedalerne. Contador altså nummer 6 på dagens etape. Men Jakob Fuglsang, dyb, dyb respekt. Og den obligatoriske femteplads til danskerne. Skal vi se, altså, han har Astaloza, Miller, Gesink kommer selvfølgelig ikke foran. Subelgia, Nibali og Schmidt foran sig. Så vi prøver at tage tiderne på dem. Han kom ind på 51 sekunder, skal vi prøve at skrive op. Ved med vælge herinde, som nummer 7. Og Alejandro Valverde, der gav sig fuldt ud, og altså bevarer trøjen. Contador, der ikke helt kunne følge med til sidst her lige. Ja, han går ikke dybt, han er for langt efter nu, til han vil kunne vinde det her løb. Så han sidder og venter lidt, sparer lidt på kræfterne. Og Valverde. Nu skal han bare forsvare sig igen i morgen. Bare i gåshøjen. Det er ikke nogen nem etappe til Grenoble. Men Nibali, der kommer ind. Nibali. Vi vil gerne se de andre også. Sylvester Schmidt er han også gået forbi i hvert fald. Han var 6 sekunder foran. Så har vi Subeldia, vi skal holde øje med. Miller og Astaloza. Jeg tror, han kører et godt top 5. Det har ligesom også været deres placering i det her løb. Det er nummer 5. François Longchamp. Ja, den kommer på turen, den der. Det er jeg ganske sikker på. Den var spektakulær nok. Moncouché, altså der fejrer sin sejr. Han kører også op i klassementet, altså nummer 19 lå han inden etappen 7.48 efter. Her har vi resultatet. Altså Fuglsang 53 sekunder efter Moncouché. Astaloza går. Her kan vi se 6. plads altså til Jakob Fuglsang 4.08 efter den samlede stilling. Men Alejandro Valverde, han forsvarede sig flot i eftermiddag og bevarer altså sin gule førertrøje 16 sekunder foran Cat Elevens og 1.18 foran Alberto Contador. Flot, flot, og kig med hatten igen.
for de danske farver. Jakob Fuglsang, der blev nummer 5 på kongeetappen i årets Dauphiné.